Det er min praktikant Martin, han er 12 år gammel, og han er mega sej til det her. Ind med dig. Cursing couple! Åh, stop nu! Adder biler! Du skal ikke styre den selv, du bare kigge rundt. What the fuck? Det skal man ikke komme og sige, man skal spille... Hvorfor er jeg alene i den her bil? Spille horrorspil. Ja, det er fordi, du er journalist, og du skal ud og se, hvad der sker ude i det her, sindssyge hospital. Så du kan ikke skyde nogen. Du kan kun gemme dig. Nej. Jo. Held og lykke. Please sig, du også lige vil spille det der. Jeg sidder lige her ved siden af dig, ikke? Hvad nu, hvis jeg dør? Du dør ikke. Altså, i spillet jo mange gange. Du vender dig til det, og det bliver ikke behageligt. Nej, det kan jeg være godt regne ud. Du bestemmer nej, selv. Nej, så helvede ikke gå ud af bilen. Det skal lige siges, du bestemmer selv, om du tager headsetet på eller ej. Det er en meget federe oplevelse inde i headsetet, men jeg kan også godt forstå dig, hvis du ikke har den på. Hvad er det der? Nu har du dit kamera. Det gælder om, du er jo journalist, så du skal jo filme nogle af de ting, der sker. Hvad helvede, mand. Og dit kamera, der har du også night vision på, som du kan slå til og fra, men det dræner dit batteri hurtigere. Og du kan altså kun se i mørke med night vision. Eller så er der helt mørkt, når du går. Shit, hjælp mig. Du begynder bare fuck at gå stille og jeg hader, at jeg går langsomt. Jeg går herind. Der er sådan et stort, flot hus, du skal op og kigge på. Var det ulve? Der var noget derinde. Okay, så. Kan jeg ikke bare stille mig her? Der er en stige der. Op med den. For satan, mand. Får jeg grevet fingrene af på et tidspunkt? Uah, nej, jeg skal ikke ned. Op, for helvede op. Mega sejt. Ja, mand. Nu skal han skide en snemand ekstra. Fuck de lyd. Min liv fuck det hårdt. Nej! Det er sgu da også dumt at være journalist. Jeg er virkelig lort til det her. Fordi du trækker stille og roligt. Og så krav. Simpelthen ikke, du kan finde et vindue, du kan kravle ind af. Eller nå, kom så snart mig, så trækker jeg ikke vejret. Nå, så stop med at trække vejret, og så find et vindue, du kan kravle ind af. Yay! Jeg har vist i sikkerhed her, ja, ikke? Ja, hvad? Det er jo godt kære. Åh, fuck mig. Nej. Fuck det. Stadig for lille. Ah, stop nu. Der. Vindue. For satan da. Og så fuck! Godt, så skal du så bare finde en udgang af det rum, du er inde i. Bliver I bare ved? Nå, men tanken, tror jeg. En stue! Ja, yeah, kan jeg sidde ned? Det gad jeg helst. Gerne. Hvad fuck var det?! Rolig nu. Det var bare et lille skrig. Fuck. Gå bare stille og rolig rundt. Hvorfor bliver jeg så... jeg skulle lige kigge efter. Han kommer så meget til at dø senere, siger Kitty. Og hej Kitty. Det kan du ikke også spille det her? Jeg er ved at dø. Nej, det kan du godt glemme. Du sagde selv, der skulle horror på. What the fuck? Stop nu. Du kan hoppe op her. Hvad har jeg gjort? Ja. Nej, så. Der er jo blod der. Ja, jamen, du hopper bare op. Space for hop. Hop. Sådan. Og så kravler du bare ind i det lille rum. Ej, for helvede. Det skal vi ikke tænke på. Hvorfor? Det er den vej, vi skal. De kan jo høre mig nu. Det kan de nok. Hvad laver den mand her? Okay. Han er derinde. Der er nogen, der løber rundt der. Jeg vil lige sige til dig, at du kan sagtens hoppe ned. Der sker ikke noget. Holy crap, mand. Endnu. Hvad så er der for noget? Et bibliotek, du lige kan gå ind i. Nej. Der vil jeg helst ikke. Du åbner bare døren. Det er ikke farligt. Jeg vil helst ikke derinde. Du kan ikke komme andre steder hen alligevel. Ind med dig. God kombi! Ikke for at skræmme, men det skal da lige være 60 sekunder. Så har du 100 kroner. Jeg er glad for at kigge lidt væk der.
Jeg så bare det der, der lå på gulvet. Var det en nyre, eller? Holy f***. Hvad er det, jeg overlevede? Hvad er det der? Okay, indvold! Det er bare lidt splat. Det skal jeg ikke tænke på. Kan ikke bare gå nu? Ej, du skal... Hvor er hans hoved? Det er jo lige... Hvor han tog... Det ved jeg ikke. Det... Prøv at kigge på hylderne. Det kan være, du kan finde det. Den kan ikke gøre dig noget. Der er bare et... Der er jo ikke noget hoved på alligevel. Jeg har virkelig ikke lyst til det her næsten. Jo, det er så roligt. Husk at trække vejret. Stil og roligt. Fuck dig! Bare videre. Du kan ikke skyde ham. Stil og roligt, så går du bare hen til ham der, okay? Hvorfor? Stil, fordi du skal den her vej rundt. Men du skal lige hen til ham først. Kig på ham. Nej! Martin, du bliver så kig på ham. You caught out. The very... Her kan du så se, hvor alle hovederne er blevet af. Nej, du skal ikke kigge den vej. Du skal ikke den anden vej. Der gik noget over på den anden side. Jeg siger det bare. Okay, jeg kan ikke huske, at man gør det her. Så vidt jeg husker, skal du bare spæne alt, hvad du kan den her vej. Og så løb rundt om hjørnet for at komme forbi sådan nogle hylder her. Hvorfor? Fordi der kommer noget æder, der lige har været. Løb! Sæt i gang! Og så til venstre der, og så ind der imellem. Little fake! Æder, æder! Nej, hvad er det der? What the fuck? Hvad er det der? Pisser. Ved han godt, at alle dem der, de er døde? Ja, men han er jo psykopat, ham der var der. Han skal have det der headset på, siger mekanikeren. Du behøver ikke at presse dig selv til at have det på. Det er okay. Altså, du finder ud af, hvis der kommer noget for at slå dig ihjel. Så bliver du taget. Han er gået igen. Jeg er sikker på det. Ja, han er gået igen. Stop. Du skulle have set min veninde i går. Hun gik bare hen, og så sparkede hun bare alle tre døre op. Jeg siger det bare. Det er en pige, der gjorde det. Hvorfor har han ikke en pistol med? Ja, det irriterede også mig, al den tid, jeg sad og spillede det spil der. Ved du hvad, jeg gider ikke åbne den der. Du ved bare det her. Du ved, hvad der sker. Du ved jeg det. Jeg har brugt alt for meget tid på det der. Fuck. Det tog mig og min veninde. Skal man bare vente, eller hvad? Alt for mange timer. Skal man bare vente? Nej, du skal ikke vente. Kan jeg ikke bare gemme mig? Nej, jo, det kan du også, men ikke herinde. Hvorfor? Du vil nok ikke gemme dig der, det er klamt. Der kommer ikke nogen herop, Martin. Jeg lover dig det. Der kommer ikke nogen, så vidt jeg husker, herop. Jeg er ret sikker på, at der ikke kommer nogen, før du kommer ned i kælderen, okay? Herre! Du er ikke til meget hjælp lige nu. CPR. Mund til mund. Kom så, Martin. Jeg er klar. Vi bruger mund til mund. Det var derind, han løb. Ja, men der kan du ikke komme. Jeg er bare bange for, at jeg sådan løb, og så bliver opdaget. Bare husk, det er bare et spil. Det er bare et spil. Ja, men det ved jeg jo ikke. Jo. Der har bare været LAN her. Der ligger noget. Ja, det er LAN party. Der er en dør der, så kan du gå igennem derovre. Nu kommer der jo spor. Så kan de finde dig. Hvad? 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 Nej, det kan de ikke. Kan du ikke også spille det her? Så får jeg en lille smule glæde over det. Nej. Det kan du godt glemme alt om. Jeg har brugt alt for mange timer på lige præcis det der start-up af spillet der. Jeg kan ikke finde rundt i det. Du skal ikke være bange. Det er bare et spil. Okay, det hjælper ikke, når du sidder og gemmer dig der. Jeg kan lige helt til at sige. Du dør teknisk set ikke i spillet. Så ofte. Jeg skulle da hellere dø, end at blive ved med det her. Ja, så kigger du lige lidt ud på gangen. Tudelu. Der sidder noget derhen. Hvis du er heldig, så er den død, så kan du bare gå forbi den. Du kan ikke komme den vej, så du skal forbi ham. Kan du huske, hvordan du løber? Ja. Yeah. Godt. Så løb forbi ham. Ah! Det er bare helt herhen. Han er sgu da ikke død! Nej, det var stadig, hvis du skulle løbe forbi ham. Okay, kan du ikke trykke på shift? Ah! Se. Han gør ingenting. Se. Der sker ingenting. Stil dig roligt. Kom nu ind til dem. De gør ikke noget. Der er kun lidt blod på deres tv. Går du rundt om dem? Hvorfor? Fordi du skal forbi dem. Jeg sværger, de angriber dig ikke. Det kan jeg huske, det gør de ikke. Okay? Rundt om? Foran dem? Ja, foran ham. Han gør ikke noget. Jeg sværger, han gør ikke noget. Han stoler ikke på mig. Hvad er det for noget? Jeg kan godt forstå, at han har taget headsetet af, for det er sådan en træls lyd. Hold. Sidder der også en der? Ja. De har det ikke så godt. Så skal du herom bagved. Vi ser, der er sådan et lille hul der, og du skal crouch ind under. Holy, de er døde alle, næsten alle sammen. Jeg har mega meget lyst til at sådan vente på, at du er sådan helt fanget i det, og så bare... Vent, jeg har en idé. Du skal have hit. Jamen, det er jo ikke, det er ikke samme effekt, fordi hvis jeg sidder med det, så kan jeg bare høre lydene. Ja, men du ser jo stadigvæk på det.
så skal jeg prøve at gøre det skræmt. Hvis jeg var dig, så ville jeg slippe crouch, og så ville jeg begynde at løbe. Hvorfor? Fordi du skal løbe forbi ham der. Jeg sværger, du skal løbe forbi ham. Hvis du ikke løber forbi ham, så fanger han dig. Kan du ikke lige gøre det? Nej, jeg vil ikke. Jeg kan trykke på løb for dig. Okay, så styrer du det. Så styrer du det. Mm. Er du klar? Ja, det jeg er klar. Du skal bare lige forbi. Du kan bare løbe helt op til gitteret, faktisk. Vil jeg huske. Jeg tror måske, at din dør den kommer på højre hånd. Så du løber bare den vej rundt om ham. Okay? Er du klar? Er du klar? Ja. Yeah. Jeg holder løb ned, og så går du bare med mok. Løb, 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 løb. Løb, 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 løb. Ah, fucking nej! Hvad fanden er det, en brødder på? Nu skal du til at lære noget. Du kan gemme dig. Nu skal du op til det rum der, og skal du bruge keycardet. Og så kan jeg ikke lige huske rækkefølgen, men der er et skab derinde, som man skal gemme sig i. Okay? Det finder du ud af. Godt nok. Så nu er du inde i security-rummet. Så jeg kan sådan set se, om de bevæger sig. Mm. Så nu kan du lige stå og kigge i forskellige kameraer. Ja. Åh nej! Ja. Kommer han. Han slukker for alt strømmen. For helvede. Tag lige her tættet på. Du skal mærke, hvordan han er inde i rummet lige nu. Jo, prøv lige at tage det på. Nej, jeg vil... Du gemte dig i det rigtige skab. Easy. Se. Har du lyst til at spille mere? Nej. Nej, okay. Bare i orden. Kitty, hello igen. Kunne ikke lige klare det der sådan Outlast. Hun kan heller ikke tåle sådan nogle horrorspil. Nå. Hun er super sød. Sorry. Jeg er glad for, at jeg godt kan tåle det. Eller... Ja. Det var en fucking creepy. Det var altså, jeg forstår stadig ikke, hvordan de ikke kunne se mig. Altså, det er tre, der sidder og ser tv på en skærm, hvor der er blod på. Og så går jeg bare forbi. Hej! Jeg synes faktisk, det har været rigtig, rigtig hyggeligt at have dig med på stream i aften. Ja. Så, jeg håber, jeg kan komme med til en anden stream på et tidspunkt. Selvfølgelig. Hej, hej, guys! Hej!